Her er lidt hjælp til at bruge animationen i punkt 4. I den her animation er tegnet grafen for sinus til b gange med t plus c, hvor b og c er parametre. T er vores variabel, det er altså den vi har her på den vandrette akse. Og igen har jeg kun tegnet grafen for positiv t. Den kunne lige så vel være tegnet for negativ t. B og C er henholdsvis, B er vinkelhastigheden, og den kan man variere på den her røde skyder. C er faseforskydningen, som man kan variere her. Og endelig så har variablen T, den har også fået sin egen skyder her. Jeg har to enhedscirkler. Den øverste, den illustrerer T, så der har jeg simpelthen retningspunktet for T, der bevæger sig i enhedscirklen her. Og på den nederste, ja, der er det retningspunktet for b gange t plus c, altså indmaden her i sinusfunktionen. Så hvis nu jeg skruer lidt op for faseforskydningen, så kan vi se, at det er den sorte buelængde her, svarer altså til værdien af c, det er faseforskydningen. Lige nu er vinkelhastigheden 1, det vil sige, at den røde buelængde her er præcis lige så lang som den blå buelængde her. De er nemlig begge t-lange, men hvis nu jeg ændrer t til at være 2, ja, så er den røde buelængde altså dobbelt så lang som den blå heroppe. Og så kan jeg se, hvad der sker med funktionen hernede. Ja, og ligesom i de andre animationer, så den blå streg hernede fra 0 til t, det er jo så værdien svarer til længden af den svarer til værdien af t, og den svarer så også til længden af den blå bue her. Og så ligesom i de andre animationer, så kan man se på, jamen, hvad sker der med perioden. Og det viser sig, at perioden er sådan en svingning som den her. Det er 2π divideret med vinkelhastigheden b. Ja, det kan I selv eksperimentere mere med.